Jeg spiller guitar og klaver, og så synger jeg hovedsageligt. Den gik som forventet, jeg var helt alene. Jeg har altid sunget rigtig meget, lige siden jeg var 8 år eller sådan noget. Men jeg begyndte at tage det meget seriøst, dengang jeg var omkring 10, tror jeg. Og begyndte at synge rigtig meget. Og så på grund af, at jeg sang, så tænkte jeg, at jeg ville gerne lære at spille guitar. For så kunne jeg selv lave noget musik, og jeg kunne selv spille til når jeg sang. At alt blev bedre, men det ved jeg jo godt. Altså, jeg vidste godt, at jeg gerne ville have en musikefterskole. Så jeg tænkte lidt over, hvad der var af musikefterskoler, og tog ud og besøgte den forskellige. Men da jeg kom op til Klejdrup, der kunne jeg godt mærke, at det var det, jeg gerne ville. Fordi at stedet var bare så dejligt. Det lå virkelig godt, og der var så fedt at være her. Og stemningen var bare sådan noget helt specielt. Jeg vil virkelig gerne leve af at selv at skrive sange, og komme i band, og komme ud og spille, og udgive min egen musik. Abstinenser efter fællesskab. Vi har kun været her en måned, men jeg føler allerede, at jeg har lært virkelig mange nye ting. Og det tror jeg også, jeg kommer til at gøre længere frem i år. Og jeg har lært en masse nye mennesker at kende, som også vil musik. Og det kunne måske være nogle kontakter længere frem i livet, eller bare nogen, man kunne spille med nu her.